Vi står her med en granitvask fra KKP Interiør. Den er hugget ud i et stykke granit. Og det jeg vil demonstrere, det er lige hvordan man lettest vedligeholder sådan en vask. Det gør man med sådan en boks, vi har her, som er importeret fra Frankrig. Den pudser man godt ind i vasken og skærer den rundt om. Det er vigtigt at vedligeholde den sådan cirka en gang om året. Når man har gjort det, så venter man lige 10 minutter. Og så tager man en anden klud og tørrer efter. Og så kan man se, at den sådan ligesom får lidt spil og glans igen. Og man kan også se, hvis man tænder for vandet her, at den er sådan skør, at der ikke kommer kalkaflejringer på.